I Sankt Clemens Torv nummer 9, der dufter det af mad. Dufter af Aarhus. Der ligger jo Maggis Pizza derinde, kendt af enhver aarhusianer. Det er bygget af en murmester, som skynder sig at leje det ud til en værtshusholder. Og så er der værtshus og restauration i mange år frem. Det var et meget velegnet sted at have en restauration, fordi lige herude i det område, vi i dag kalder Sankt Clemens Torv, der lå Grisetorv, Svinetorv, som man kaldte det. Her solgte man altså slagtet svin under åben himmel, så der var masser af folk. Det er jo strøget, vi er på her, og det er en rigtig strøget ejendom. Og det kan vi se ved, at med tiden så kommer der specialvareforretning. Der kommer en meget berømt boghandel, eller berømt folk kan huske den, og der var en cigarhandel. Det dufter her. Men hvis det her er Sankt Clemens Torv nummer 9, hvor er så nummer 1-7? Jo, de findes ikke længere. De lå i forlængelse af huset herfra og ned mod domkirken, men de bliver revet ned for at sikre et flot udsyn ned over det, vi kalder Bispetorvet i dag. Og sådan er det jo med historiske bygninger. Nogle forsvinder, men andre får heldigvis lov at blive liggende.